På vegne af 4. maj-komiteen, velkommen til traditionsrige mindehøjtidlighed for befrielsen den 4. maj 1945. En særlig velkomst til vores pårørende af frihedskæmperne og årets taler for friheden, forhenværende minister Søren Pind. Og når vi er lidt forsinket, så er det fordi, at Søren Pinds tog er meget forsinket. Vi håber, han når det. 1908, 1916, 1928 kommer meldingerne fra DSB. Men han skulle faktisk have været her i god tid, så vi skal ikke skille ham ud. Men vi starter traditionen tro med at få ført fanerne ind på pladsen. Og de kommer ud fra vejen, så jeg vil gerne bede alle sammen om at vende sig om og følge fanerne, når de kommer. Før fanerne ind. Et bagtæppe af Dannebrog, og pladsen rammer en af byens unge værnepligtige. Tak for det, oberst, fordi I altid støtter så velvilligt op. Vi mødes her i dag for i dyb taknemmelighed at mindes de, der kæmpede for friheden lige her i Fredericia, og ære de, der betalte den højeste pris i kampen for frihed og demokrati. Og vi gør det for at ære de, der kæmpede for vores frihed. For hvert år, der går, bliver den levende erindring om besættelsestiden mindre og mindre. De, der var med dengang, de, der kæmpede for et frit Danmark, et frit Fredericia, de falder fra. Men vi glemmer dem ikke. Vi her må bringe deres stemmer videre til næste generation. For ungdommen er dem, der skal bære fortællingen videre. Fortællingen om, at det nytter at stå op for friheden. Det gør vi blandt andet ved senere på aftenen en berøvelse at uddele en frihedspris for unge. Lige nu, hvor vi står her, er der krig i Europa. Der kæmpes frygtelige kampe i Ukraine. Ukraine kæmper heroisk og modigt mod Rusland. De kæmper mod overmagten for deres og deres børns frihed. Vores tanker og eftertænksomhed går i aften også til alle ukrainere. Når jeg siger, det er et traditionsrigt arrangement, så plejer vi alligevel altid at have noget, der er anderledes. Og i aften vil vi nemlig navngive denne plads, vi står på. En helt særlig begivenhed. Den er kendt som pladsen, hvorpå frihedsmonumentet står. Den er kendt som pladsen, som græsplænen nede ved banegården. I 4. maj-komiteen har vi arbejdet på, at pladsen skulle have et mere værdigt navn. Og er enige om at navngive pladsen 4. maj-pladsen. Sådan såvel som i dag, hvor vi alle mødes, men også de øvrige 364 dage om året kan skabes opmærksomhed på frihedskampen og de mænd, der gav deres liv, og de familier, der mistede et kært familiemedlem. Vi skylder dem det. Fredericia Kommune har sørget for, det formelle er i orden, og i dag vil vi lige om lidt afsløre det fine nye skilt. Vi har tildelt æren af at navngive pladsen til vores til 4. maj-komiteens fremmeste samarbejdspartner, Jysk Forening fra Frihedskampen 1940-1945. Det er den forening, på hvis skulder 4. maj-komiteen står. Foreningen hed indtil sidste år Jysk Forening af Erhvervshemmet fra Frihedskampen, men der er ikke flere erhvervshemmede tilbage. Deraf navnskiftet til Jysk Forening fra Frihedskampen 1940-45. Foreningen har bedt barnebarn af frihedskæmper Kai Eilersen, Annette Eilersen, stå for afsløringen. Kai Eilersen, der i mange år stod her på denne talerstol og med fast stemme, autentisk og dybt engageret,
ledte os sikkert igennem 4. maj mindehøjtidlerne igennem mange år. Anette, du må gerne være klar, og hvis vi vender os om, så skulle det gerne se. Værsgo, Anette. Og så klapper vi. Kære Anette og familie, og ikke mindst din søster Tina, som sidder fast i trafikken. Mange tak for jeres aldrig svigtede opbakning her til vores arrangementer, også selvom I bor på Sjælland. Jeg håber, du vil bringe hilsen videre til din familie, og jeg ved også, at I har blomster med til at ligge senere. Så mange tak for hjælpen. Vi vil nu afspille... Ja, giv en ekstra hånd. Vi vil nu afspille frihedsbudskabet, som det lød den 4. maj 1945 kl. 20.36, da journalist Johannes G. Sørensen i hans studie hos British BBC fik stukket et stykke papir i hånden. Og så lød de ord, hele Danmark har ventet på. Værsgo. Her er London, BBC sender til Danmark. I hører os i 19 meter børnet, for to bølgelængder i 31 meter børnet, i 41 meter børnet og for 1500 meter. Sammenbruddet i Nordtyskland er komplet. Englænderne rapporteres ved den danske grænse. Kiel og Flensborg er erklæret for åbne byer. Fangetallet er så stort, at det er umuligt at tale endnu. Danmarks Frihedsråd har opfordret til disciplin i de sidste timer inden befrielsen. Admiral Dönitz har haft samtaler i Danmark med de tyske myndigheder fra Norge og Danmark og har drøftet den fremtidige kurs i begge lande. Øst- og vestallierede styrker er nu sammensvejset over en strækning på 160 km, og næsten hele Tyskland er rendt over ende. Den svenske presse har bragt for lyden om, at russiske faldskærmstropper skulle være landsat i Dyrehaven, nord for København, og i dag gik der rygter i Danmark om, at russiske tropper var gået i land på Falster. Alle disse rygter savner enhver begrundelse. I nat blev der kæmpet voldsomt i Københavns gader, rundt om den tyske kaserne, de tyske kaserner, og der hørte sig en kanonskud. I Dyrehaven og på pladsen foran Gentofte Rådhus havde tyske tropper været i indbyrdes regulær takt. I dette øjeblik meddeles det, at Montgomery har oplyst, at de tyske tropper i Holland, Nordvest-Tyskland og i Danmark har overgivet sig. Her London, vi gentager. Montgomery har i dette øjeblik meddelt, at de tyske tropper i Holland, Nordvest-Tyskland og Danmark har overgivet sig. Postorkestret spiller nu en vinter lang og mørk og hård. Teksten står i det omdelte program, så vi alle kan synge med. Det håber jeg, at vi gør. Thank you.
vil nu læse navnene på de faldne fredericianere, der kæmpede for friheden, for vores frihed, under besættelsen 1940-1945. Vi vil efter sidste navn er nævnt holde et minut stilhed til ære for de faldne. Niels Nielsen, 5. december 1943. Svend Schaldemose Nielsen, 26. november 1944. Kai S. Rasmussen, 7. december 1944. Paul J. Christiansen, 25. februar 1945. Holger F. Gantris, 4. april 1945. Og så de 9, der blev henrettet i Ryvangen få dage før krigens ophør. Ferdinand E. M. Andersen, 19. april 1945. Henry Jacobsen, 19. april 1945. Elof P. Monson, 19. april 1945. Helge C. H. Hermann, 19. april 1945. Ole Christensen, 19. april 1945. Carl G. Kolding, 19. april 1945. Hans Christian Just Petersen, 19. april 1945. Iver P. Lassen, 19. april 1945. Hans E., 19. april 1945. Æret være deres minde. Den første krans lægges af Jysk Forening fra Frihedskampen 1940-1945 ved Annette Eilersen. Næste krans lægges for legatet til mindehøjtideligheden ved Frihedsmonumentet ved Per Melin fra Hjemmeværnet. Fredericia Kommunes krans lægges ved byens borgmester Sten Vrist.
Hjemmeværnets krans lægges ved oberstløjtnant Lars Åge Knudsen fra hjemmeværnet. Hærens krans lægges ved byens garnisonschef og regimentschef, oberst Henrik Grav Nielsen fra Føringsstøtteregimentet. Så må byens øvrige foreninger også komme sammen og lægge en krans eller blomst. Gør vi klar til at afspille Danmarks sidste honnør.
Har I lagt mærke til det? Det sker altid om natten. Sådan er det med mørkets gerninger. De finder sted om natten. Natten den 9. april. Natten den 24. februar. Natten. Mørket er over os, men i dag mindes vi. Vi mindes friheden, lyset, og sætter det i vinduet som en stille eftertænksom tak med stroferne fra historien, der hvisker til os. Det meddeles i netop dette øjeblik. I morgen, når vi vågner, vil solen stå op. En klar himmel viser sig, og er der kommer stroferne, historiens strofer tilbage. Det var en morgen som 1000 andre, men ingen morgen i 1000 år. Frihed. Gentaget. Igen. I alle årene siden majdagen i 45, de lykkelige dage. Frihed fra alle kirketårne. Frihed over bakke og dal. Danmark frit. Danmark er der frit. Som ingen morgen i 1000 år frit. Lukket på grund af glæde. Vi står her i dag, fordi andre før os stod det igennem. Og fordi endnu færre stod op. Stod op imod uretten, forfægtede kærligheden til land og folk, og gav sig skæbnen og Gud i vold. Som Christian Ulrik Hansen, som selv sagde, jeg har levet mit liv i lyset, og på vis gravsten, der står 1921-1944. Bondesøn, student, soldat, frihedskæmper. Det er nogle gange de enkle ting, der skinner klarest. Der er en sandhed i det enkle, adskilt fra det simple. Jeg har levet mit liv i lyset. Bondesøn, student, soldat, frihedskæmper. Han blev 23 år. Vestre Fængsel, juni 1944. Tro, håb, kærlighed. Frihed, sandhed, ret. Pligt, ære, troskab. Venner. Der er stor sandsynlighed for, at denne hilsen bliver min sidste. I går fik jeg ved en tysk krigsret min dødsdom. Og selvom jeg har indsendt benådningsansøgning, må jeg i høj grad være forberedt på at sige verden farvel.